Årets højdepunkt for mange franskmænd. Ved midnat blev den første Beaujolais-vin i år skænket op, og tusinder var mødt op her i byen Beaujeu for at smage de røde dråber. Begivenheden fejres hvert år, både af indbyggere og turister. C'est le meilleur vin dans le monde. C'est très bien. Je pense que c'est le meilleur jour dans ma vie, peut-être. I løbet af de næste par dage forventer man, at der bliver solgt 25 millioner flasker verden over.